sexy lady. Jeg kan sige til jer andre, som virkelig har glædet jer til at se Fataldræberne. Ærgerligt, det kommer ikke til at ske. I er taget til en teamkoncert uden at vide det. Men det bliver godt, det her. Så fed er han heller ikke, Nikolaj Likos. Så jeg håber, I sidder godt. Dørene er låst. Der kommer ikke til at være nogen tidspauser. Hvor har jeg savnet dig, Smule 97. Ja, der har savnet dig, Chris. I døren står min bedste ven. Vi står og krammer i lidt tid, før Chris trækker sig ud af krammet. Og det første, jeg lægger mærke til, det er simpelthen Anders Breinholt. Ham skal jeg simpelthen bare ikke tape til. Kan jeg mærke? Jeg er ikke min rigtig. Margrethe Vester er 0 rigtig, ikke? Jo. Ja, det griner ikke så meget. Hvor skulle hun vide noget om musik fra? Hvor skulle du? Hvad har du lyst til at drikke? Jeg vil meget lyst til en øl i dag. Jeg håber virkelig, at I vil være med til at støtte op om den her gode sag, så vi kan... Hold nu mit arm. Marie, han er lidt glad. Vi tog på en rabarberblad og mødtes så en snegl, der lå og så med sneglehuset på. Søren, så kom ind. Søren, så kom ind. Og torden regner væk. Et rabarberblad. Marie, han er lige glad. Chris begynder at rydde bordet. Den skal du bare ikke give mig den chance der, fordi så ender jeg bare op ved siden af Tim Christensen. Jeg er så ret på de fingre her. Hvis du giver mig muligheden for at google noget som helst, så... Jeg håber, I vil have. Hør du altså... Ej, lad nu være med at sidde og kigge på mig sådan der. Jeg håber... Ej, det er også mærkeligt, ikke? At klap. Han drejer mig rundt. Og kigger mig dybt i øjnene. Prøv at give den gas. Okay, dreng, lidt nyere. Okay. Lille edderkop, en lille Peter edderkop. Det kravlede langsomt op, men regnen den blev ved. Det skyllede Peter ned, men så stod solen op, tørrede lille Peters krop. Jeg ser min kjole, den er rosenrød. På loftet sidder nissen med sin julekød, og den er god. Når du vågner om morgenen, ikke? Er det dine egne krøller, eller har du vågnet med sådan noget helt fladt hår? Jeg vågner med sådan noget helt fladt hår, og så begynder jeg bare permanent. Ja. Så permanent er jeg bare hver morgen. Hver morgen? Det tager cirka 45 minutter. Og så er der en føntørringsproces, som tager yderligere 22 minutter. Og så skal jeg bare stikke ud ind i mikroovnen. Det tager 7 minutter, og så ser nogenlunde sådan ud. Kysset udvikler sig til at blive heftigt. Kysset føltes, som om det varede 30 minutter. Men det varede kun 3. Jamen altså, det er jo selvfølgelig en stor ære at få lov til at varme op for dig, men jeg er også lidt... Det er altid hårdt at skulle se i øjnene, når man lige pludselig, så står man bare ikke øverst, vel? Så er man nødt til at rykke ned. Men altså... Hej, jeg hedder Christoffer. Lige nu, der er på jer... Smule 97 føler godt, at det er en af de sødeste piger, jeg kender. Nej, det vidste jeg ikke. Det skal være helt ungt. Ja, præcis. Okay, jamen... Dreng, jeg tror noget ungt. Jeg prøver noget ungt. Yeah, yeah. Her, Per. Postman Per. I sin bil med sin lille kat Emil. Postman Per
Han er en meget særlig mand. Han slukker lyset. Der må være sådan en rigtig mand, der har taget dig på numsen, ikke? Jo, og det er det, man savner generelt, ligesom ja. Der skal ske noget, ikke? Rav på mig for fanden. Ja, præcis. Gør et eller andet. Elsk mig. Vask mig. Ja, det må jeg nok sige. Ja, men du har også trænet, ikke? Jo, men den er sådan lidt... Den er faktisk lidt... Ja, der er ikke lige så meget gods i som din. Må jeg lige se numsen en gang? Må jeg gerne mærke? Ja, selvfølgelig. Ej, den er ret fyldig. Den er ret god, altså. Den er mere sexy også. Perfekt. Så er det helt perfekt. Super. Okay, ja. Jens Hansen, han har en bondegård, og den er mega stor. Og på den gård, der var en ko, ia-ia-o. Ja, det var Mumu her, og Mumu der, ia-ia-o. Ja, det var Mu til højre, og Mu til venstre, Mu, alle fucking steder. På Jens Hansens bondegård. Så. At spille sådan en liderbuks, det ligger ikke til mig, rigtigt. Lidt nyere. Nyere vil det så være, ja, ikke? Okay, lidt nyere, dreng. Lidt nyere. Jeg vil rejse ud i det blå, lede overalt. Jeg vil træne Pokémon, det er noget, jeg har valgt. Pokémon, du skal fange dem. Det gør livet til en leg, Pokémon. Vi føles ad og kæmper for Pokémon. det er da nyere. Folk samler sgu da ikke på Pokémon-kort mere. Hvad snakker du?